Food Days, det er jo et forløb, hvor vi som uddannelsesinstitution får mulighed for at arbejde sammen med nogle forskellige virksomheder her i det sjællandske, og hvor vores studerende, de kan løse konkrete problemstillinger for virksomhederne og komme med nogle nye bud på, hvordan de kan arbejde med de her problemstillinger. Altså Food Days er udviklet med tanke på at få de studerende, som går på kortere uddannelser og mellemlange uddannelser, til at arbejde praksisnært i samarbejde med virksomheder. Jeg hedder Anders Kortrup, og jeg er direktør for Itamai Sushi. Studerende har været engageret, de har været dedikeret til opgaveløsningen, og synes jeg er helt klart kommet med nogle gode produkter og nemt implementerbare løsninger. Jeg vil varmt anbefale. Det er super at få nogle ekstra kræfter ind i nogle af de her ting, som spiller som mindre virksomheder, hvor vi ikke, der har vi ikke nødvendigvis mandskab nok til, at vi kan have en dedikeret fuldtids procesteknolog in-house. Så sådan nogle projekter som dem, vi har lagt op her, vil vi ikke nødvendigvis få løst, eller også vil vi betale dyrt om for at få nogle konsulenter til at gøre det. Og vi har jo fået præcis det samme arbejde, og det er blevet veludført, så jeg kan kun anbefale. Vi har simpelthen lavet en sovs. Vi har lavet en stævnsovs, der skal placere stævns på landkortet igen. Ja, jeg hedder Lise. Jeg kommer fra Ingvang Frugtplantage på Stævns. Jeg samarbejder med det her vinderhold har været rigtig godt. Jeg har jo lært meget af det også, og vi har jo været igennem mange processer. Og vi har kommet til ud som udgangspunkt med et godt produkt, eller udgangen her er det, så det har været rigtig, rigtig godt.